og velkommen til endnu en Brøndby-vlog. I dag der skal Brøndby spille mod OB på OB's hjemmebane. Og der skal jeg hen og se det med nogle venner. Og det glæder mig rigtig, rigtig meget til, og jeg glæder mig så meget til at tage med. Og forresten, hvis I er Brøndby-fans, så husk at like den her video, så vis, at der er nogle Brøndby-fans, der ser min video. Og husk at kommentere. Alle er velkommen. Jeg hader ikke jer, hvis I ikke er fans eller FCK-fans, så please hold en ordentlig tone, når I ser min video. Eller når I kommenterer. Vejret er mega, mega gråt i dag. Jeg ved ikke, om jeg skal... Jeg vil ikke have en jakke på, fordi så kan man jo ikke se min gule trøje, vel? Altså, det er første gang, jeg skal se dem spille mod OB. Det bliver mega nice. Og sidste gang mod AGF var jo ikke ligefrem så pisse fedt, vel? Jeg har Brøndbys lækreste damer. Snap, der har jeg takeover i dag. Og så har jeg bedt jer om at stille en masse spørgsmål. Martin Ries 5. Han spørger, hvorfor engagerer du dig for fodbold? Er det fællesskabet? Og nej, det er ikke derfor, jeg interesserer mig for fodbold eller engagerer mig. Jeg har bare altid holdt med Brøndby, og min familie har altid været FCK-fans. Så jeg har bare altid sat set det for mig selv, og har altid holdt med Brøndby, faktisk. Men så begyndte jeg så at tage til kampene her, da jeg blev større, og nu synes jeg faktisk, jo, så måske også for fællesskabet, at jeg tager hen og ser kampene, men ellers så ser jeg det altid i fjernsynet. Så ja, det er nok også for fællesskabet, også det, og så har jeg bare lært masser af venner at kende os derhen. Yes, det er mega fedt, og jeg elsker det. Næste spørgsmål. Min fedeste oplevelse som Brøndby-fan, spørger Markus _ Rosen 93. Min fedeste oplevelse? Det har nok været med min veninde Louise Ladegaard, når vi har taget til Brøndby og set kampe der, hvor vi så har været hen ved nogle af hendes vens venner. Hvis man... Ja, altså vi har været hen ved nogle i Brøndby og sat og drukket nogle øl og... På tips og hygget os med barbecue og grill sådan inden kampen, og det synes jeg helt klart har været det fedeste. Og alle havde bare Brøndby-trøjer på, og jeg ville så meget ønske, at det var sådan noget, vi gjorde stadig, men det gør vi desværre ikke. Næste spørgsmål. Amagle Holm spørger, hvornår blev du fan, eller har du altid været som alle os andre? Og det har jeg lige svaret på. Det har bare altid været. Jack af Danmark skriver... Det kan sgu godt gøres frækkere. Modellen fejler intet med mere numse, tak. Frækker snaps, tak. Nej, tak. Mikkel 119.97 skriver, på satan, du er pæn, Maria. Ej, tak Mikkel. Hvor er du sød? Mona HJ23 skriver, fuck AGF, vi har Brøndbys lækreste damer og bedste fans. Og jeg er 100% enig, det har vi. Så Jakob-43 skriver, vi kan lide dine bryster. Ej, det her, det er sødt. Måske hører der en, der hedder Sanu JB89, der skriver. Eller har sendt det her billede. Jeg ved ikke, om I kan læse det. Men der står her fuldt af siden sidst i Aarhus. Og jeg bare skal fortsætte mit arbejde. Og jeg synes, ej, det er så cute. Jeg elsker sådan nogen. Bange. Ej, fuck mand. Det fortsætter bare. Det er evigt snaps. Hvem er klar på at snappe frækt? Not me! Yes! Okay, jeg tror, jeg har været igennem alle snaps indtil videre nu. Altså der er virkelig mange, jeg ikke har vist jer også, men wow, der var mange. Jeg fik sådan 89 snaps på 20 minutter. Tak fordi I sender så mange snaps! Og forresten, så tager jeg ikke mit kamera med igen til Odense, fordi jeg ikke gider risikere, at det bliver smadret, så jeg filmer via min telefon. Men det var udmærket kvalitet sidste gang, så det tænker jeg bare, at jeg fortsætter med. Så er jeg ved at være klar, nu skal jeg hente mine venner nede på togstationen, og så skal jeg op og hente min veninde Camilla, og så kører vi bare mod Odense. B for mit Brøndby, I for ihærdighed, F for de flade, som vi giver, når vi tager dem ned. Det er mit andet hjem, VS til GM. Nu er vi kommet til Odense. Og det er solen skinner. Det er fordi Brøndby er her.
Ja, det er fordi, det var mega dårligt vejr i Vejle. Så har vi, hvad hedder du? Michael. Michael og Nico. Kommer jeg på YouTube? Bliver kendt, eller hvad? Ja, nej, du bliver ikke kendt. Og det er første gang, at Michael han skal til Brøndby-kamp. I går, Michael? Jo! Så vi har lige set de første OB-fans. Hvad siger du? Puh, ja. De står lige der. Vi skal ikke have tæsk. Er du bange for at få tæsk? Ja. Hvorfor er alle bange for at få tæsk? Få ikke tæsk. Du er sammen med mig. Jeg er du er sammen med mig. Jeg giver dem tæsk. Ej, ja. Jeg tæsker ikke nogen. Okay, vi står lige nu på toilettet, og Camilla tisser. Vi har lige mødt nogle drenge, som har kaldt Maria! De kaldte Maria, og så var jeg sådan, ja, hvad så, man? Det er nok, fordi de har set mig på snappen. Ja. Tror du ikke, how to be famous. Er vi klar? Kom. Kan du bedre lide det her stadion i Horsens? Ja. Der er meget mere. Det er dejligt. Det er din anden kamp med Brøndby, ja. Første gang, det var Horsens. Og de vandt. Ja, så de skal vinde i dag, så det er 100%, de har vundet, når jeg er med. Ja. Nico! Allerede. Sig hej. Hej. Snap-videoen. Det er YouTube. I tilfælde mig, jeg hedder Maria Kalifa. Jeg hedder Maria Kalifa på alle. Yeah.
Okay, så kampen den endte 1-1, og min stemme er helt væk. Helt væk. Men skal den også være, så har man ikke haft en god nok kamp. Så nu er alle på vej hjem. Ja. Okay, så nu er jeg lige kommet hjem fra Odense, og min stemme den er ramt. Fordi så ved man, at man har råbt og skræd og sunget med på det. Men stillingen blev 1-1 til Brøndby og Odense, så det er et point til hver, desværre. Vi havde bolden allermest. Og ja, jeg fik optaget det, jeg kunne, men Alfa de kiggede desværre rigtig, rigtig tit. Og når Alfa kigger, og de ser, at man optager, så bliver de fucking sure. Så jeg turde ikke at optage alt for meget, men jeg fik optaget lidt. Og jeg ville heller ikke stå med mobilen fremme, fordi så kunne jeg lige så godt se det i tv'et. Nu er jeg snart gået i seng, for jeg skal i skole i morgen. Jeg tænker bare, at jeg slutter af nu. Husk at følge mig på Instagram. Den kommer til at stå her. Og så husk at følge mig på Snapchat også. Der ligger rigtig mange My Stories ud. Hvis du er Brøndby-fan, så husk at give den et like. Og please lad være med at skrive grimme kommentarer om hinandens hold, fordi man skal huske at respektere hinanden, og der skal være plads til alle, ikke? Så peace, love and harmony. Tak fordi I så med. Hej!